Hallo, hallo! Hallo! Action, action! Action, action! Spillemann, spillemann! Ja, og sådan kan man blive bukseret ud her imellem de her skønne, skønne appelsinplanter i appelsinplantagen i Nongkrai. Vi kan gå lidt henad og se, hvordan de skriver fremad her i Nongkrai. En ung kaj. I kan se her, at de er på vej ned ad stien her. En rigtig lækker naturtur. Spændende. En oplevelse for livet. Skønt, skønt, skønt. Sådan. Og på den måde, der går han rundt, finder nogle appelsiner, vi kan tage med hjem, og det bliver jo rigtig, rigtig dejligt. Kom ud og prøv det. Meld dig på. Kom med til Nongkrai. Prøv turen her i appelsinplantagen. Det er en rigtig skøn oplevelse. Og hele plantagen ser sådan her ud. Og her kan vi sejle ned alle de her vandkanaler. Pluk noget appelsin, få noget frisk frugt og se, hvordan man har de her plantager her i Thailand. Tak fordi du kiggede med. Meld dig på, hvis du vil med. Det er i Si Chiang Mai, tæt på Si Chiang Mai i Nongkrai. Nordøstlige Thailand. Tak fordi du kiggede med. På gensyn.